Hej. Her er et værktøj til at få screenet eller få sådan sorteret i en stor mængde idéer, en stor mængde input. Jeg bruger det som en af de første sådan idésorteringsværktøjer. Det handler simpelthen om, at man beder deltagerne, jeg forudsætter, at de har produceret en masse idéer, som alle sammen er på post-it notes. Og så beder man dem om at kategorisere det i tre kategorier. Det er heldigvis en grøn kategori. Det er sorteret, eller hvad hedder det, kategoriseret lidt ligesom skipisterne. Grøn, det er det helt vildt nemme. Det er de idéer, vi faktisk kan realisere i morgen. De blå, det er dem, vi skal have lidt eksperthjælp til. Det er ikke sikkert, at de lige kan lade sig gøre med det samme. Og de røde, det er dem, der, det ved vi overhovedet ikke, hvordan vi skal realisere det. Altså, de er sværere her med at gøre. Så beder man simpelthen deltagerne om at sætte alle deres post-it notes op på de her, alle de idéer, som man i princippet, hvis man havde midler til det, og hvis man prioriterede det, ville man kunne realisere dem i morgen. Så står deltagerne her og arbejder, fordi man har lavet de her post-up på væggen. En hel masse over på de grønne, nogen på de blå, og nogle enkelte på de røde, men der er ofte ikke så mange røde idéer. Så får deltagerne et vist overblik over alle deres idéer. Og en sidegevinst er, at de bliver opmærksom på, at de har langt flest grønne idéer, og ikke så mange blå og næsten ikke nogen røde. Det vil sige, at de er sandsynligvis inden for en vis mønstertænkning eller ikke er ude i så radikale idéer. Og det kan godt være en pointe for dem at finde ud af det sammen. Men en nem måde at få overblik over en stor mængde materiale.